beskæftige mig med de ikke ideelle menneskelige sider, med de meget subjektive, til tider meget negative sider ved os. Jeg maler aldrig om dem, jeg maler altid om os. Og det tror jeg er meget vigtigt for overhovedet at ture og kigge på ting, og så bagefter kan man så stille sig spørgsmål, hvordan kan det så være, at vi har sådan en enorm, hvad skal man sige, et enormt behov for at dele os op hele tiden i dem og os. Mig og dig. Ham og hende.